Så jeg vil også nå til sidst, så jeg kan komme i seng. Jeg gider ikke at bruge min fredag aften her på det her åndssvagt spil. Det er ikke noget åndssvagt spil, men jeg vil online hver dag. I 26 dage med mange timer. Men det er så skolernes efterårsferie. Så god efterårsferie til alle sammen. Jeg vil lige logge af her. Ikke logge af, jeg vil lukke Quit Game, så man. Skills Quit. Jeg skal lige... Jeg har de stadig de der mange hundrede... Mange hundrede artikler på Wikipedia, har jeg stadig åben. Det er mit airline sim, jeg er ved at gå konkurs, jeg har 0,8 millioner. Nej, jeg har stadig de der mange hundrede her. Om fly og alt muligt, også noget om space og alt muligt. Så det vil jeg jo rigtig gerne læse også. Jeg kan ikke møde langt til, så nu har jeg siddet med det der 3 uger. Jeg har liggende om Iran her. Gerne læse om Iran med os, så om rumfart, space, der har jeg så her. Om, jeg kan læse om alle de der forskellige planeter, det er SpaceX, Starship. SpaceX Merlin, det er den der kæmpe motor der, men jeg har kigget på det i lang tid. Sovjetiske rumprogram, Sovjet Space Program. Om Sputnik, det er den første russiske satellit, Sputnik 1. Project Mercury. Det var en menneskelig, ja, den første menneskelige flyveprogram. Og Project Gemini, det andet. Project Gemini, det er en anden menneskelig human spaceflight. Jeg ved ikke, hvordan man oversætter sådan noget. Og Apollo-program. Det var dem, der fløj til månen. Skal også læse om det der. Apollo Kommando Modul Atlas. Det er nogle raketfamilie-type. Og Titan-raketter, Titan. Jeg tror også, de bruger dem til atombomber. Og Ariane, det er Europa, der bruger dem, tror jeg. Space Lab, det var sådan en gammel før international rumstation, tror jeg. RS-25, det er sådan en kæmpe raketmotor, tror jeg. NASA, det er et jernbanesystem. Så det vil jeg kunne læse, det kan man bruge sin efterårsferie til. Så det er jo folkeskolernes efterårsferie, også gymnasier og ungdomsuddannelser. Jeg tror også universiteter også efterårsferie. Og erhvervsskoler så faktisk en masse, der er jo sådan noget Københavns kultur, tror jeg, så der er en masse spændende ting i København, man kan tage ind og optage på video og sådan noget. Der er en masse arrangementer ting, man kan besøge. Og Ariane 5 og Ariane 6, der afløser skulle læse nogle ting. Apollo 11, det tror jeg, den der landede på månen. Det er Hubble Space Telescope. Det bliver afløst, der fungerer stadig. Der er noget, der hedder James Webb's et eller andet. Galileo, jeg skulle læse nogle af de der Voyager og sådan nogle ting. De der Juno, det er den måske Pluto Jupiter. Og planeten Jupiter. Jeg skal læse, og Europa, det er en af de der måne. Den flyver rundt og snakkede lidt om Ganymedes, den måne rundt omkring Jupiter. Der har været en rummission til den der Europamåne, tror jeg. Man har billederne fra der. Ser lidt sådan nu, der har været sådan en rumsond der engang og landet her. Så det er sådan nogle kæmpe lange artikler. Men det er også skrevet, nogle af dem er skrevet af sådan nogle eksperter, professor, som man ikke forstår, hvad de prøver at forklare. Ubemandet Pioner 10.
alt det der Orion. Space Shuttle er noget der til. Som er jo meget mere på liste, bare lige nogle af åben. Space Transport System. Soyuz. Det er den, de flyver op. Saturn raketter. Saturn 5. Det er sådan en af Space Shuttle, det er der nogle af dem, der styrer det ned. Columbia, det er dem, der sendte satellitter. Der var et par ulykker med det der. Og trykdragt, sådan rumdragt. Apollo rumdragt. Og så noget hele Maya, civilisation Maya, indianer. Alt det der, jeg gerne, det kan man bruge sin efterårsferie til. Og man skal også læse om middelalderen og den tidlige, moderne Europa. Jeg skal lige læse noget. Indus Valley civilisation i Indien. Indus flod, Indus flod. Og kalifat. Det er et muslimsk kalifat i gamle dage. Der var sådan op i Nordafrika, helt op til Spanien, der var sådan et kalifat, sådan et muslimsk storrig i Nordafrika. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, det er en eller anden bog. Ørkner i Australien, skal også læse mere ørken. Om Taiwan, som snart bliver måske besat af Kina. Så også tænkte mig at læse Taiwan. Om giraffer. Så også læse om giraffer. Læser om løver. Og en anden form for løve. Titan. Der er både panter, der er både titan. Og en anden slags titan. Afrikanske vildhunde. Antiloper, man kan læse om, og giraffer, elefant, og ørkenelefant, og afrikanske buselefant, afrikansk elefant, og lækhiller, det er sådan en lyserød sø, ligger om stram, det prøver at snakke sådan nogle kemikalier, der farver vandet lyserød. Marianaøen. Marianne ligger ude i syd for Japan. Angola. Okay, Angola. Den flod på grænsen mellem Angola og Namibia. Det er fecirkler. Fecirkler, det er sådan nogle planter, der vokser sådan nogle runde cirkler. Kalder man fecirkler. Så de vokser sådan nogle runde cirkler der. Så en Namibia, de vokser sådan nogle runde planter, der vokser sådan nogle runde nogle. Hvorfor de gør det, det ved man nok ikke. De ligger i Namibia, de vokser sådan nogle runde cirkler. Som her. De vokser, planter det vokser rundt. Namibia. Der ligger den der Namib-ørken, som jeg har lavet om. Og geografi, Namibia, alt man kan læse. Måske skal man nok have mere tid. Det er en by i Namibia. Hentids Bay. Swakopmund, det er sådan en også by ude i Namibia. Kommer jeg aldrig nogen steder. Kommer jeg aldrig ud at rejse. Det er sådan en kystby. Kystby med hoteller og sådan noget. Ligger tæt på den der Namibørken, jeg godt tænker mig at se. Ligger deroppe af, den der ørken ligger syd for. Eller nord syd for den der. Så jeg kommer aldrig nogen, kommer ikke til at rejse. Jeg er glad for, at bare kommer til København i dag. Den anden by, der hedder Valvis. Valvis Bælinger, der er også lufthavnen, nogle af de der byer.
ligger ude ved kysten, ikke? Men lige hvad man kan flyve der til, hvis man har nogle penge, så kan man flyve derned. Det er en anden ørken. Skeletonskysten, så det er sådan en øde kyst. Det er Namibias skelet. Skeletkysten, Afrikansk Union. Upo, kan jeg ikke huske, hvorfor jeg valgte den der Susu Velay, det er sådan kendt ørkenområde, der ligger. Det er jo den der, der er sådan klitter der, der er 200-300 meter høj. Så enormt, der ligger den der Namib-ørken. Og det er sådan et kendt turiststed, det ligger der, så lige fokus. Det ligger der, det der. Det ligger der, de kører derind. Og så kravler de op på de der klitter der, og så ligger der en lille lufthavn heroppe, og sådan en landingsstrip, landingsbane ligger heroppe på den side. Så der er sådan en enorm klitter, så sætter de turisterne, så går turisterne op på toppen af de der klitter. Du ser, der er sådan nogle høje klitter, går de derop. Så parkerer de biler en vej, der går herned. Og den der landingsbane, man kan lige se den deroppe, den ligger deroppe. Man kan se lidt af den der. Ligger der en landingsbane, man kan lige se en lille smule. Det er sådan en jordbane til rige turister. Og der er sådan nogle kæmpe dinduner, se der er de der biler der. Så er der sådan nogle kæmpe duner, så hvad er det mennesker, men det kamera mega, det er små mennesker, de der sorte pletter der. Så hvad er det så deroppe. Og så billeder. Man kan sikkert finde en masse video på YouTube. Så det var spændende at komme der, men det kræver jo en masse penge også. Og jeg er ikke vant til det. Og så et mærkeligt plant. En plante der. En mærkelig plant, der vokser dernede i Namibia. Så alt det kan man bruge det også en anden.